Hej så folkens, og velkommen til en video. I dag skal vi spille noget Minecraft. Vi spiller i dag inde på vores single let's play, hvor vi lige skal skrue lidt ned for lyden, kan jeg høre. Her. Lidt mere måske. Her. Okay, den er god der. Godt. Ej, der er 15 med mig her. Ej, hvad laver jeg nu? Det er det blevet meget underlig episode allerede. Ja, pause. Musik. Sådan her. Okay. Hvad har vi i gang i lige nu? Vi skal have nogle ting til at vi kan bruge. Det her det foregår. Jeg har ikke rigtig nogen idé om hvad fanden jeg har været i gang i. Haft gang i hedder det. Her, så jeg kan ikke lige huske, hvad det var, jeg skulle til. Men måske, at vi skulle ud og skaffe nogle ting. Jeg er ikke helt sikker. Ressourcerne er mine, eller... Okay, vi vil gå ned og mine i hvert fald. Fordi i sidste episode, der kan jeg huske, der farvede vi vild. Og det er første gang, at jeg prøver at køre med green screen, hvor jeg selv er fucking grøn. Fordi at mit webcam er gået i stykker, så jeg er begyndt at spare sammen til et nyt webcam. Så snart der kommer et nyt webcam, så skulle det meget gerne køre fint igen. Men vi vil fortsætte på vores lille utraditionelle mine. Tror jeg godt man kan kalde det, fordi at den går sådan her. Grunden til at jeg også lige kigger lidt herover, det er fordi at det program jeg optager med, det er OBS. Og så bruger jeg også et program, der hedder Ucam, til at optage min webcam. Og det der Ucam er, det kan godt fuck lidt med det der facecam. Og lige pludselig kan det godt være, at der står Ucam ud over det hele. Så det må I meget undskylde, hvis det gør, så skal jeg nok lige prøve at fikse det hurtigst muligt. Men det er altså min første video, jeg prøver at optage med det her system her. Så må jeg prøve at kigge på det. Og jeg synes selv, at det virker rimelig godt, bortset fra at jeg er helt grøn. Men det er ikke nu, det er ikke min skyld som sådan. Det er simpelthen fordi, at det lige fucker. Der går lige 2 sekunder, fordi lige pludselig synes jeg, at det er godt nok lige, det bliver ændret der med min baggrund. Egenskaber. Og nu synes jeg også selv, at... Ja, okay. Det må vi lige leve med i den her episode, fordi det er noget, jeg skal rette på over på green screen, som så i mit tilfælde er rød, som det må være en red screen. En red screen. Jeg skal lige have af mit ene øre her, fordi ellers sidder jeg bare og snakker snask ud til jer alle sammen. Fordi at hvis jeg ikke kører mig selv, så bliver det sådan noget med, så kan jeg godt sidde og røve lidt og sådan noget. Fuck det. Jeg er lige vågnet, klokken den er snart 3 om eftermiddagen. Sidder deroppe i halv af natten. Og snakke med Jonas, Blåbær, en der hedder Mike, og så Sony, Danish Zombieslayer. Mindre dem. Nu kan jeg ikke engang huske, om jeg sagde det, men en der hedder Mike, Hughes-kongen, så havde vi også snakket med. Det kan jeg nemlig ikke lige huske, om jeg sagde, men det har jeg en idé, om jeg gjorde, men alligevel ikke. Nu kommer jeg til at ødelægge mine her. Men jeg har faktisk fået en kommentar fra en om, at det der med, at man sætter en fakkel under ens opgraderingsting der, det gør, at man ikke kan opgradere lige så højt. Det gør det faktisk ikke. Det gør det bedre, og det kunne jeg godt tænke mig at bevise. Men jeg ved faktisk ikke, om man sådan bare lige kan bevise det, uden man har lidt af bord rundt om. Men det ved jeg sgu ikke lige. Jeg ved ikke, hvordan fanden kan man... Jeg tror, det sidder fint sådan der. Ja. I må godt lige skrive en kommentar, I skal med, hvad I synes om den her green screen her, som så er en red screen. Ja, der kommer en setup video, når jeg lige har fået min værelse helt indrettet her. Men i hvert fald, hvad synes I om det? Ser det fedt nok ud? Altså nu er jeg selvfølgelig grøn, men kunne I forestille det ser fedt ud, hvor jeg så er hvid? Eller hvor jeg er normal farvet? Og ikke sådan, at grøn, okay, grøn er ikke en normal farve på mennesker, men... Når jeg er min egen farve, hvis man kan sige sådan. Yes. Nå, der var sgu da faklerne der.
Yeah, Infinity. Nå, vi kan lige prøve at fjerne den. Sådan der. Og så ser vi lige bare en blok jord. Her. Sådan der, så lægger vi den her i. Det højeste vi får, 7. Og når man gør sådan her. Ja. 8 var der en der. Jeg står en 8 mere, så tager vi at det var 8. Så uden fakkel, der er det 8. Og det kan faktisk godt ske, at I så har ret. Eller du har ret. Det er den her i. 8. 8. 8. Der er 8 skulle også den højeste. Nej, så er der sgu ingen forskel. Lol. Så må du undskylde, at jeg ikke lige troede på dig, men du havde heller ikke ret. Altså, som sådan, altså, jeg havde jo også ret. Fordi, det havde jeg faktisk. Okay, jeg er lidt i tvivl her. Havde jeg ret? Fordi, den gjorde jo ikke noget, og så var der ikke nogen af os, der havde ret, må det være. Men nu har vi den med fakkel under, det er godt. Så føler bogen så glad. Ej, nu er jeg ikke kraftet med det værre, mand. Så bygger vi bare videre her. I dag der skal jeg optage en helvedes masse episoder af alt, fordi nu går jeg snart på ferie. Og det er rimelig meget nice. Altså sådan sommerhusferie, hvis man kan sige sådan. Og det er en uge, altså 7 dage, måske lidt mere end det. Så jeg skal bare optage så meget som muligt. Helst i hvert fald. Og så ja, det er sådan set bare lige det jeg skal sørge for. Så her senere i dag, så skal jeg i biografen og se en anden film. Sådan træner du din drage 2, tror jeg der er. Jeg er lidt i tvivl om den er god, men jeg glæder mig faktisk lidt til at se den, fordi jeg skal også ind sammen med min mor og min lillebror. Så vi må prøve at se på hvad fanden det er for en film. Har set etteren en gang. Den var jeg ikke så glad for. I hvert fald første gang jeg så den, der var den fed nok, men anden gang. Lad kæde lidt. Men det var måske også fordi, at jeg sad sådan, jeg kunne godt egentlig bare tænke mig at kunne bare komme ind og se noget YouTube eller sådan noget i stedet for. Men nu må vi prøve at kigge på, hvad for noget toren den er. Eller jeg må kigge på det. Ja. Og så her bagefter det, så skal jeg ind og holde LAN med min lillebror, hvor vi sidder bare og skal spille hele natten. Og så har jeg aftalt med ham, at jeg ikke går på Skype eller noget, for de sidste dage, så har jeg været på Skype hver dag. Lige meget, men han har siddet her ved siden af mig. Jeg har bare været på Skype og snakket med nogle andre og sådan noget. Jeg var fucking sur over, at han afbrød mig. Det er rimelig dårlig stil, faktisk. Men i aften har jeg sagt til ham, at jeg ikke går på Skype, så vi kan komme til at få en rigtig lang aften. Hvor vi bare skal bare chill med noget GTA og noget Minecraft og Rust måske, og sådan lidt ting rundt omkring, ikke? Finder vi lige noget i Jørgen her. Nice nok. This journey will take you on a journey and show you the world. Prøv at se du. Nå, jeg har fået nyt værelse, og det ligger helt op af der støv. Og det gør lidt, at man kan høre meget i baggrunden måske. Men det må vi prøve at kigge på. For jeg har, det er den første video, jeg optager herfra. Jeg har livestream derindefra. Og det var fedt nok. Men lad os nu prøve at kigge på, what we are doing. Der kommer room tour, som jeg allerede har sagt en gang, og det bliver awesome. Men lad os kigge på det. Det skal sgu nok blive godt der. Jeg kan mærke, at det bliver rigtig godt, når jeg får et nyt webcam. Men jeg er lidt tvivl om, for jeg ved ikke, om mikrofonen larmer stadig meget på grund af min computer eller et eller andet. Det skal jeg kigge på. Om den gør, fordi det kan jeg høre lige efter den video her. Jeg skal lige tjekke, om det er blevet godt. Eller om det er blevet en lorte video. Men jeg optager i hvert fald med OBS nu, hvilket er et fucking awesome program at optage med os. Har jeg opdaget. Jeg har altid haft sådan en OBS, altså. Der er mange, der bruger det, men det er i virkeligheden bare et streaming program. Men når jeg først begynder at bruge det her, hold kæft mand, det er egentlig godt. Det er fucking awesome.
det og det var rimelig nemt at sætte op som sådan, at jeg så jeg startede med at købe sådan et stort stykke blåt stof op i en genbrugsforretning, hvor min mormor hun arbejder. Og så så kom jeg så videre til ligesom at så kom jeg og skulle når det ligesom her, når det bliver mørkt, så kommer der lidt i baggrunden her, men det er jo selvfølgelig, nej, det må jeg lige få kigget på, om jeg kan fikse det. Det kan jeg nok godt. Men i hvert fald så købte jeg et stort stykke blåt stof op i den genbrug der, og det er jo bare mega awesome. Og så kommer jeg hjem, og det virker bare ikke. Det virker lidt, men den tager sådan hele mit ansigt med, og det er bare mega klamt. Og det skal den ikke. Så jeg tænker lidt sådan, hvad fanden gør man så? Vi får i hvert fald sådan prøve at stille os med det, og det er bare ikke godt nok. Lige meget hvor meget lys der kommer på det, lige meget hvor meget lys der kommer på mig, og det er bare ikke godt nok. Så vi prøver noget andet. Og det er simpelthen, at min mor går ind og henter noget, der hedder en velurdu, tror jeg det. Velurdu, eller sådan noget. Sådan noget lidt specielt stof. Og så hænger vi det op. Og der kommer hun også allerførst med en blå, der mindede rigtig meget om den, vi allerede havde brugt. Og det er jo bare sådan, det er fjernøjning, sådan prøver vi at hænge den op, sådan, eller ikke hænge op, vi prøver at stille os med den sådan, og så lige prøver at åbne OBS og slå green screen capture tingene der til, chroma key, og det virker lige så lort. Så tager vi en anden blå, meget lysblå måske, men næsten babyblå sådan, måske ultrablå i GTA, sådan, jeg ved det ikke helt, ja, den ligger her, der, så er det nok sådan babyblå, det er sådan en blå, som nærmest ligner lidt sølv også, altså sådan. Men den virker faktisk rigtig godt, men gider vi ikke lige bruge. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor vi ikke valgte den, men i hvert fald, så kommer vi frem til, at vi skal bruge en, nu slår jeg lige til hurtigt, så I lige kan prøve at se her på opdagelsen, en, og det kan man overhovedet ikke se, fordi vi er købt med fuck you, men en rød skærm, sådan der. Det er simpelthen en rød en, vi fik brugt. Og den virker jo mega godt, kan I jo se. Bortset fra jeg er grøn. Men nu må vi prøve at kigge, når jeg får en ny webcam, om den stadig er lige så godt. Jeg har overvejet at bestille et sådan et som Jonas sådan har, Jonas PS Gamer, som er et Logitech C eller andet. Ikke det 920 der, fordi det er lidt for dyrt til hvad jeg lige sådan vil smide efter et webcam lige her nu. Det kan måske være en mulighed i fremtiden, fordi at jeg ved ikke helt, når jeg kommer ud på den nye skole, hvis jeg får et aleneværelse, så er der måske mulighed for, at vi kommer til at livestream nogle aftener. Men jeg ved det ikke, det må vi kigge på. Der er altid mulighed for alt jo. Men det er også bare sådan lidt, jeg skal have min MacBook med derud, så det bliver måske lidt lort at livestream for den. Ja. Vi mener jo bare videre ud af den lange gang. Ja, det blev en lidt mininger episode her, fordi at vi havde brug for ressourcer, vi har stadig brug for ressourcer, men finder ikke nogen ressourcer, det er rimelig nederen. Det eneste vi finder lige nu, det er sten, og det har vi ikke brug for. Det overvejer jeg næsten lige at smide her eller et sted, men så får vi bare sådan nogle kæmpe lag spikes på et tidspunkt, når vi har gået og smidt en hel masse lort. I må lige undskylde, hvis for eksempel udenfor, at I kan høre sådan, eller ikke udenfor jeres vindue, men udenfor mit vindue, måske I kan høre lidt sådan, nogen der løber rundt eller et eller andet på et tidspunkt. Men det er fordi, at jeg filmer med åbent vindue i dag, fordi jeg har fået sådan et vindue, hvor folk ikke kan komme ind af, så det står åbent. Det lyder lidt underligt, men som sagt kan jeg vise alt det her på roomtour, som kommer snart. Det skal jeg lige finde ud af, hvornår snart det er. Jeg har faktisk også lige talt sammen til, hvor mange videoer jeg skal have optaget i dag. Fordi at morgen... Nej, det skal jeg ikke gøre på video. Det er fuldstændig ligegyldigt jo. Det var rigtig godt, at vi lige fandt noget jern her. For jern, det er faktisk også en rimelig vigtig ressource. Vores diamant pick ikke snakker i stykker. Sådan noget sockball. Piss, mand. Sådan der. Ja. Så vil vi lige gå op. To our house. Prøv at se på sejerne. The sejer. What we got in our pockets. Vi fik i hvert fald 30 iron og 28 redstone.
Og Redstone, det der mulighed for, det kan man bygge nogle rimelig syge systemer med. Blandt andet systemer, hvor man sådan har en ovn, der kører på Redstone. Hvilket er fucking awesome. Det har jeg nok set noget af ved Gex og sådan noget. Han er jo en sindssygt meget af det der Redstone og alt det der. Han er fucking syg til det. Jeg ved ikke, hvordan man bygger en, for eksempel. Jeg ved ikke, hvordan man, okay, det er måske lidt nemt at finde ud af egentlig, men hvordan man bygger sådan en ovn, hvor man sådan lige kan, okay, man prøver at have den her kiste her. Ja, sådan en ulempe ved facecam, nu kan I se, jeg gør. Men fuck nu det. Ja, det som, hvordan man for eksempel laver en key, så ligger man, så tager man i her, så ligger man heroppe, så smider man lige det der i, og så bliver det varmet af sig selv, og så kører det ind der på redstone. Det ved jeg ikke, hvordan man gør, skal jeg huske. Det her herovre, der foregår. Her, redstone der, den tager vi lige, og så prøver vi at se, hvor meget vi kan mixe sammen, sådan nogle her. 3, det er også en god portion. Det her nede for at der. Og så tror jeg, vi vil smide noget jern på K, eller hvad man siger. Der, lige her er kullet. Så smider bare en ordentlig potion i. Og når jeg siger potion, så mener jeg bare potion. Men i hvert fald, tak for at se den her video. Jeg håber virkelig, at I har nydt den. Smid en like og kommenter med, hvad I synes om det her nye facecam shit her. Godt nok er det grønt, det skal I ikke kommentere på, for det ved jeg. Men er det fedt, det er måske lidt svært at vurdere, men ser det fedt, ser det ud til, at det er fedt nok, ja, kommenter det. Så tak for at kigge med, vi ses i en kommende video. Hej.